Hulas Corner, det kommer for at blive. Det bliver rigtig godt. Det kan ikke godt. Tjek ind. Sådan er det jo. Det er sgu godt. Vil du se dem, Hula, eller hvad? Ja, jeg kan blive vist dem hånd. Hulas Corner. Det kommer for at blive. Mads Wilhelm. Der skulle gerne være nogle mål i den i aften. Det håber jeg. Sebastian Andersen. Og hvad har vi her? Per Nielsen. Jylland. Dennis Ø. Check in. Så Johan Stamborg. Ny sponsor. Jylland Bank. Mads Jessen. Prøv at se, Hula, det er jo det, du skulle have lavet. Så Michael, han har stået og lavet alt det her for dig. Det er fornuftigt. Det ser godt ud, synes jeg. Det ser rigtig godt ud. Lauritsen, autopartner. En skarp spiller, de har fået på der. Det må sige. Martin Thomsen, you safe. Super Marto. Tjørne. Der var en ledig plads. Jeg tror ikke, vi skal have fundet en til den. Hulas Corner. Hulas Corner. Jeg ved ikke. Skal der være ret for noget? Nej, det var bare for lige at høre, om det er forventet. For han er reklame og euro. Han skulle lige ud i landet med. Nej, det er tilfældigt, han ikke er her.